Gode vælgere, barndommens tid med leg og pjat, den er nu omme. I er blevet voksne, I har rundet de 18, og dermed så har I passeret grænsen, hvorfra I skal regnes som fuldgyldige, myndige borgere i det danske demokratiske samfund. Det giver jer en særlig forpligtelse til, at I sætter jer ind i, hvorledes I tænker og tager stilling til og opfatter, at vores danske velfærdssamfund skal være indrettet, prioriteret og tilrettelagt. Det er... Hvad laver du? Hvad laver du? Det gider vi ikke. Det er for meget der. Bare ud. Fuck af. Fuck af. Der er alt for meget snak her. Der har været alt for meget snak her til aften. Hvad sker der? Så står der bare sådan en skærm der. Hallo? Hvad så? Kommunevalg på tirsdag, stem på Jesper. Støtter de lokale orkestre. Ved hvordan man holder de bedste fester. For han er vores borgmester. Kommunevalg på tirsdag, stem på Jesper. Støtter de lokale orkestre. Man ved hvordan man holder de bedste fester. For han er vores borgmester. For han har været borgmester siden 2012. Han vil fortsætte sit arbejde, for han er iskold. Vuggestue, børnehave, skoler, BFO. Han vil gøre hvad han kan for at få de unge til at blive ja, arbejde ved kommune, det er ikke for sjov. Sammen med fællesskab, så bliver det for behov. Han vil fortsætte med at være borgmester i vores by. Og så er det ham, der giver kommunen deres ryg, ja. Hvis du ikke ved, hvad du skal stemme, så lad mig give dig et råd, som du selv vil glemme. For Jesper ved, hvad han skal gøre med vores penge, så du ikke skal gå og tænke godt, når du går derhjemme. Ja, vi gør hovedet, hvis vi går i god harmoni. Holdningsrap bliver længere musik. Kommunen er på tirsdag, stem på Jesper. Støtter de lokale orkestre. Han gør, hvad han kan for at holde nogle fester. For han er vores borgmester. Kommunen er på tirsdag, stem på Jesper. Støtter de lokale orkestre. Han gør, hvad han kan for at holde fester. Ja, for han er vores borgmester. Synes politik kan være det forvirrende. Men en ting er sikkert, de gør det ikke på grund af pigerne. Nej, der er vigtigere ting at tage sig af. Bedre bolig, bedre by, ja så kan man ikke klage. Jesper Bjørsen her, han ved hvad der siger. Han er nede med de unge år, dem der skifter bliver. Erfaren her har på det hele før. Han har styr på sagerne, han ved hvordan man gør. Valtor, shit. Giv navnet der er bedst Jesper. Det er her, jeg siger Jesper Bjørsen. Op i det der. Jeg er nede med de unge, jeg ved hvad de vil have. Jeg bliver borgmester, som der er længst fremme af. Folk er der over på kæmper som Bjørsen. Jeg må hovedmøde på Bjørsen. Så det skal jeg vide, hvad jeg have. Så på tirsdag, på næste dag. Han ved, hvordan han holder de bedste fester. For han er vores borgmester. Tirsdag, stem på Jesper. Støtter de lokale orkestre. Og han ved, hvordan man holder de fester. For han er vores borgmester. Tirsdag, stem på Jesper. Støtter de lokale orkestre. Han ved, hvordan man holder fester. For han er vores borgmester. Kommunen er på tirsdag, stem på Jesper. Støtter de lokale orkestre. Han ved, hvordan man holder de fedeste fester. For han er vores borgmester. Stemmer Socialdemokraterne! Stemmer hej! Sådan er det. Tak, det var dejligt. Godt bifald.